en sms i onsdags, da jeg var på arbejde, og skrev, mor, hun forventer, at du holder tale. Nej, Og tænkte, jeg det må spurgte du da ikke tale. Så jeg tænkte, jeg må finde på et eller andet. Og nu har jeg haft lidt tid til overs her de sidste par uger der, så jeg har ikke rigtig haft andet at give mig til. Så jeg har... det glæder vi os til. Jeg lavede en lille video. Jeg tænkte, det var alligevel nemmere end teknik. Haha, smart. Så den bliver jeg ligesom tvunget til at se her om lige om lidt. Det er også super der. Fordi jeg havde jo tænkt lidt mere over den her fødselsdag, og hvad jeg ville finde på. Og jeg tænkte, skal jeg have en fødselsdagslagkage, eller en kage i hvert fald. Og hvem vil være bedre til at lave sådan en din lille søster? Så jeg tog fat i Itchy. Og sammen så har vi ansøgt om opholdstilladelse til hende, eller et visum til hende. Og det gik sgu egentlig meget godt, indtil i tirsdags. Der fik vi at vide, at nej, desværre, hun var ikke velkommen i Danmark. Det var nogle Schengen-regler, som var skyld i det. Men vi har skrevet og snakket med ambassaden i Singapore og Udlændingsstyrelsen, som man nu gør, når man... Men der var ikke noget at gøre. Så det var bare rigtig ærgerligt. Så tænkte jeg, nu er det ved at være tæt på. Hvad finder jeg så på? Så har jeg haft fat i Danmarks Radio og Blue, for at se, om jeg kunne få fat i dine videoer fra X-Factor. Og Hvor sød du er. Nu er jeg ved at løbe tør for idéer. Så hvad finder jeg nu på? Så det var den her video, som jeg nu har fået lavet der, og det skulle gå lidt stærkt, men jeg har prøvet det. Så jeg burde lige op og sætter den i gang. Er I lige ved at tørre mit øje? Og så sagde jeg, det gik heller ikke. Okay, tilbage. Men Maria, han har jo holdt tale nu. Ja, åbenbart det. Så er det paparazzi. Ja. Du